Løje, velkommen. Løje, folkens. Tak fordi vi måtte komme. Ja, tak. Det var så lidt, Brian. Jeg kan lige ud vaske fingre. Helvede. Du, Brian? Ja. Yeah. Skal jeg lige gå over og kigge på... Har du kigget på hjørnet, eller hvad? Skal jeg lige gå over og kigge på... Jeg har lavet det her hjørne, så derfor så skal du bare mødes med mig herhen, så kører vi. I gang med du så? Du gamle. Det med at bringe... Hvis vi havde haft Thomas med, så havde der bringet minder frem, jo. Ja, det har været dødhyggeligt, ikke? Det har været dødhyggeligt, og sådan lidt... Potter, jeg prøver det nu. Må jeg lige prøve noget? Jeg skal lige... Nu har jeg bare lige fjernet hele dit, og så har jeg bare lige bygget noget helt nyt. Forstår du? Ja, forstår du? Thomas. Savner sgu den gamle hippie der. Eller den unge hippie der. Det er sgu ikke meget, man hører til ham. Alex har heller ikke hørt så meget fra ham. Jeg så ham lige streamer sidste dag. Ja. Meget hyggeligt at se ham. Streamer han stadigvæk? Han skulle ja, gå, ja. Ved jeg sgu ikke helt, men... Jeg tror, Alex er streamer, når han sådan lige får lyst til det. Ja, det er sådan, jeg forestiller mig det. Men Emil har man ikke set meget til. Nej, men der var et eller andet, de havde ligesom fået forskellige interesser og sådan noget der, så der var sådan ikke så meget... Altså, jeg ved ikke så meget om det, så jeg vil helst ikke sådan udtale mig om det, du ved. Det kan være, der kommer ind i kommentaren, der faktisk ved noget. Ja, måske, men det kan også være, der bare kommer nogen, der har hørt noget. Så hvis det er noget, I bare har hørt og ikke ved noget om, så lad være med at kommentere på det, fordi der er så meget rygtespredning på dansk YouTube, og det har jeg sgu ikke lyst til at være en del af. Så kan vi ikke bare lukke røven, og så hvis vi ikke ved noget... Lad os lave noget drama. Ja, lige præcis, vi kraftede med... Og jeg har hørt det der med, at Potter, ikke? Ved du, hvad han har gjort, ikke? Har du hørt det? Jamen, det kan jeg ikke huske, men det var kraftedeme ulækker, ikke? Nå, han spiste en snegl. Ja, fy for helvede. Han gik bare ned til bageren, og så sagde han, jeg skal have 40 snegl. Ja. Nej, det er jo faktisk næsten ulovligt. Ja. Jamen, jeg anmeldte ham også til YouTube. Altså, næste år kan vi jo ikke få kanelsnegle. Ja, det er bare de der, de kan fandme tage det der og stikke de skrot op i røven. Så flytter jeg ud af EU, det gør jeg. Så laver vi et eget land. Vil I være med? Jamen jeg laver fristaden, Brian. Brianistan. Brianistan. Ja. Velkommen til. Der, jeg laver Molles militær akademi. Akademi? Ja. Jeg skal nok hjælpe dig med at skrive skiltet til det, bare rolig, Molle. Jule! Okay, der er simpelthen lige en, der hedder Julebarn. Der er logget på serveren. Det er fandme et fedt Minecraft-navn. Ja, jeg blev født i december. Jeg er et julebarn. What the fuck? Nice. Nå, jeg har en masse guld nu. Det er nice. Nej, så kan vi få lavet... Hvad var det, vi skulle lave at bruge guld til? Det var... Det var det der build, det der... Det er build-crafter, ikke? Maskiner? Jo, eller thermal expansion, tror jeg, det var. Ja. Men ja, jo. Altså, vi kunne jo i realiteten godt lave en pulverizer i stedet for en macerator. Får vi ekstra ud af os. Det er jo en chance for, at du får så meget ved det. Nemlig, så skal vi bare lige lave den electrical engine og nogle... Hvad vil du have electrical engine? Er det dyre eller hvad? Er det vildt? Jamen, det er sådan, at vi skulle køre grøn energi, ikke? Nå, ja, det er rigtigt. Electrical engine er noget til... Solpaneler og sætte det, hook det til en electrical engine, der så pumper strøm ind i buildcraft rør. Det er rigtigt. Måske vi skulle lave en batbox imellem. Det skal nok passe. Okay. Ja, den Brian, du... Ja, vi... Jeg synes måske, det er en lidt dårlig måde at gøre det på, men jeg gider ikke at rette jer. Det må I altså selv lige finde ud af, det der. Det kan ikke være rigtigt, jeg skal lave det hele. Skal der være trægulv i kælderen? Ja, 100 p, der skal jeg. Hvorfor ser den zombie så fucking ond ud? Hvad er du for en? Angry zombie. Gå da væk! Jeg hjerner nogle gange. Du skal ikke fuck med mig, zombie John. Hvorfor er din blod så klog? Nå. Nå. Ja, jeg er flikket. Out smart papa. Nå. No. Nå. No. Creeper! De kan stadigvæk out smart dig, det kan gælde. Oh, jeg skulle da raw beef, jeg skulle da nok en ko på. Nice. Lorte creeper, man. You ain't got shit on papi. Jeg kan godt lide, at vi allerede begynder at sortere kisterne. Det er dejligt. Altså... Hvad er du regnet med? Hvor putter vi... Jeg putter regelmæssigt. Hvad? Hele tiden. Ja. Det er jeg glad for. Det er sådan en lille ting, jeg... Det er godt lige. Hvad kister i underetagen? Ja, men der har jeg en plan. Jeg har en plan. Det gamle, det der system, vi bruger på Vax-søren også. Præcis. Du kan faktisk få labels nu, tror jeg. Jeg tror ikke, det er den her op. Ja. Hvis du søger på label, Brian. Det gider jeg ikke.
okay. Du kan få et label, hvor du så kan putte et item ind i, hvor du så kan i princippet skrive, hvad, eller ikke skrive, men sådan vise, hvad det er for nogle items, der ligger i den kiste. Ja. Og du kan lægge tre items i hver gang. Okay. OK. OK. OK, Potter, luk røven. Okay. Nej, nej. Overhovedet ikke. Nej, nej, det var bare mere sådan en, er du færdig med at snakke nu? Fordi, ja. Vi kan faktisk ikke høre på det mere. Ja, lige præcis. Jeg er faktisk været træt af at høre på det der, så er du ved at være færdig? Super. Shit, mand. Skelet. Jamen, hvor fanden? Slap dog af, min telefon bliver mok. Jeg er venner. Ja, ja, se mig. Lægger lige min telefon her, sådan sådan rigtig kan ringe, når jeg optager. Ja, lige præcis. Ding, ding. Bare sæt et væg ud til, så det lyder som om, man har vildt mange venner. Nej. Gå nu væk, creeper! Gå nu fucking væk fra mig! Okay, så kom. Så kom, man! Puh, gider jeg snart ikke om min mere. Så kom! Sådan der. Kommer nu. Flikket. Jeg nakkede den sådan. Jamen det er også mørkt, så må jeg godt komme ud. Det var dejligt. Ja. Gå ud og mærke den kølige natteluft på din hvide hud. Wow. Sorry. Jeg kunne bare lige se det for mig. Jeg synes, det kommer bare sådan en bottom dweller, der lige kommer op sådan, ja, yeah, endelig kommet op af min nattens kølige vind fylde så dejligt på min nøgne hud med alt det blod, jeg smurt mig ind i. Og så gokker han som en sindssyg lige bagefter. Nå. Jeps. Ja, det er dejligt. Ja, denne episode er sponsoreret af Brian. Brian. Ja, denne episode er sponsoreret af min nye sexshop, ja. Der var kun én quartshop. Ja, men du skal kun bruge én, Jørgens, eller hvad? Skal du bruge flere? Jamen det. Hvad mener du, du skal bruge? Ja, det ved jeg ikke. Du har også brugt noget dust også, faktisk. Jamen igen, jeg gider altså ikke til at forklare. Hvad er nu det? Det var en bitte creeper, der. Jeg elsker dig, Brian, hop der nu. Hvad fuck er det nu? Nej, men jeg bliver lige ramt af et eller andet. Hvad er det? Ja, vi skal bruge dust. Gå nu væk, creeper! Hvordan giver det? Det var sandt der, hold det gæst. Ej, hvordan crusher du den her? Macerate det. Ja. Det behøver jeg jo ikke en... Men jeg tænker, Brian, at vi bare lige laver de to, de der tre første maskiner, vi mig og Molle snakker om. Så ja, så kan jeg altid fatte det senere. Jamen, så forklarer vi dig og din viewers, hvordan det virker, så... Nå, ja. Skal du have det her væk, eller hvad? Ja, det første lag. Hvad vil det, altså, nu siger I, så bare macerate det, så bare ding ding, og så der, hvad betyder det? Det er ligesom at knuse åren, så får du så noget, der hedder dust. Du får to dust per år. Okay, så man... Så de her dust, dem kan du brænde i en furnace, og så har, i stedet for, at du kun får én år, eller bare ud af det, så får du faktisk to ud af én år. Dobler okay. Til dit output. Det er jo ganske nice. Du kan også komme op og triple det, men det tager en 20 minutter eller sådan. What? Og så hvis sådan vi bruger Buildcraft, så er der en chance for, at du faktisk får en jernår, der kan du for eksempel få en guldår dust okay. Oveni. Så der er sådan lidt random drop i det også? Det er der nemlig også, hvis man bruger den der polarizer, som fra Buildcraft er. Okay. Men Sådan der. Ja, fuck det, jeg laver en generator. Jeg bruger noget mad. Har vi noget mad? Nej, jeg er ikke voksen. Og forresten, de her cottonplanter, der går begge to. De skal, hvis I højreklik på dem, de er hvide. Det er en label. Men jeg kan ikke få den til at virke til gengæld. Nej, jeg dør lige om lidt, gutter. Det er hyggeligt at kende jer. Peace out, Molle. Så jeg tager jeg bare det steak her, der ligger her. Ja. Super. Og der er fucking skeletter herude, mand. Wow. Molle? Jeg har 16 kister. Kom her. Ja. Aha. Jeg har noget til. Det var en økse. Wow, virkelig. I... Der. Smed jeg den? Nej, jeg trak den bare over i det der lorte inventory. Hvad er det for noget? Hvorfor får jeg dem der? Oh shit, du har... Hvad hedder det? Ikke grass remote på. Prøv lige at smide de ting der ud igen. Det har jeg lige gjort, men så skal jeg lige hente den der, der steak. Wow, hvor er der meget lort her, mand. Og jeg optager ikke længere, what the fuck? Velkommen tilbage til Potters episode. Ja, jeg har ikke plads længere. Nej. Helvede. Ja. Jeg fik lidt ekstra mad.
Nå, men så kan du bare optage den næste episode. Det bliver lidt mærkeligt, men det forklarer vi bare. Men hvor lang tid har vi tilbage den her? Vi er faktisk ved at være der. Nå, så kan vi, år. Så kan vi lige holde, og så... så kan vi ved, hvad vi gør. Ja, det er det. Og igen, så kan vi jo bare holde for i dag. Jeg har optaget 9 minutter. Nå, det var fint nok. Jeg har optaget igen nu. Sorry. Jeg har optaget 9 minutter. Der har lige været en lille pause ved min video, sorry. Og, ja. Han lavede en potter. Ja, det var en ny potter. Det er lyd. Ja, ja, men nu, potteren har lige udviklet sig. Fuck, hvor fedt. Nu er man her. The potter has expanded. Wow, fuck, nej, jeg kiggede på den der, mand. Oh my god. Report det her lortespil. For helvede. Jeg løber ud i vandet, der kan den ikke lige være. Come at me, end the fuck. Ej, for helvede dog. Så kom, Enderman. Det er lige, du siger Enderman, og så er der bare fucking 4 skeletons rundt om dig også. Så kom. Så kom, Ender Tot. Nå, det er din barn. Ja, det er absolut ikke nok. Hvorfor ikke? Fordi at... Når du nakker dem, så kommer... Ja, det er du nødt til nu. Så kommer moren og faren. Så kommer moren og faren, ja. Hvis nu den bare dør sig selv ud i vandet. Hvad kan den gøre? Nå, der var mor og far. De er sure på Potter. Fuck you. De er sure på Potter. Men de dør nu. Fuck dem, mand. Flæk jer selv, røvhuller. Oh, fuck. Kom lige herinde. Men vi skal bruge deres enderpøls. Ja, det er det. Nå, ja, yes, jeg dykker. Jeg får den. Der er to. Jeg kan ikke se en skid. Så ja, fik du også, den! Der er også en spoils pack. Ja, jeg skal op igen, for fuck. Du skal sgu da også, for fuck. Jeg dør nu. Never dive against the dive master. Der ligger noget XP her. Oh, jeg fik en spoils bag. Vil du se, hvad det er, Brian? Nej, eller det ved jeg ikke. Jo, det vil jeg gerne. Jeg kommer lige op igen. Jeg skal lige ned og hente det XP der. Ja, det kan du. Ja, det kan jeg. Ja, det kan du. Og jeg lægger enderpølle. Vi fik en enderpølle og en spoils bag. Det er som du sagde enderpølle. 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 Lad mig da komme ind af den dør, for satan. Jeg viser lige mine views, hvad der er. Det er en spoils bag. Når du højklikker rent, så er der ting i den. Hold da, okay. Nå. Og hvis du gør det på en key, så ryger det alt sammen over i, men... Prøv at se her, Brian. Åh, pausen også. Jeg ved ikke, om din views også har set det. Åh, oh, 2 sekunder. Den dropper random. Hvad fanden er det? Ja, og så højreklik på den. Deathbloom, claw, Deathbloom. Åh. Oh. Hvad laver jeg? Skål. Hvad skal jeg med den? Du kan bare tømme den, og der. Højreklik med den. Dropper random. Hvor vi har Brian har allerede taget boots. Ja. Look at my boots, my boots are amazing. Nå, der er lidt lag lige nu. Okay. Der er den lag, slap dog af, mand. Åh, oh, det er en lille smule lag. Reporter, det er lag. Report. Der skal ikke en skid. Ja, shift. Ej, hvor nice. Hey, tinde, det skal jeg bruge, tak. Reporter, hvor er du henne? Jeg er nede under. Du skal bare... Værsgo. Jeg ved ikke, hvad det er, der skulle være, men det er så fine, så kan man fange mobs. Hvad hedder det? Kan man lave sådan, at vores items bliver transporteret herned? Ja, det kan man jo. Og hvordan, så skal jeg vel indrette det sådan, at vi kan trække de rør. Jeg vil gerne have skjult alt det der pis, nemlig. Ja, det vil jeg også gerne. Ja. Så det skal vi lave sådan, at vi kan trække udefra og ind, så... Vi kan ikke bruge midterstykket her, så vi skal egentlig bruge væggene. Hvis vi kunne... Hvis du laver midterstykket, så der er tre mellemrum, så kan man godt gemme det. Okay, og det vil godt kunne sådan fordele ud til to sider med tre? Ja, så skal du bare diamond pipe på. Diamond pipe er et filterpipe, hvor du så siger, blå, der ryger det her ned, og blå ryger det her ned, og så deler sig selv op. Der er også lidt diamanter, men fuck det. Blå? To diamanter for 8 rør. Hvad er det for noget blå? Blå, hvad? Jamen, altså i filterpipe, så højklikker du på det, så er der blå retning, og der er rød retning, og der er grøn retning, og så kan man sige, hvordan du skal rette sig ind der. Det er meget smart. Jetzt verstehe ich. Ja. Det er, ja. Du må gerne, hvis du bare laver mellemrum med tre, altså kiste, mellemrum, kiste. Nej, men fordi jeg overvejer højst at udvide det her rum, gør det større. Skal vi gøre det? Ryk det den her retning, du ved, herude af. Den her retning, ja. Ja. Skal vi gøre det? Ja, lad os gøre det, faktisk. Jeg skal lige op og lave en skov, yes. Men vi skulle vel også til at stoppe nu, skulle vi ikke? Jo, vi er faktisk ved at være der.
Hvem vil sige farvel? Bare lidt træls, for jeg er ved at lave en generator, men jeg vil sådan set gerne være færdig med. Jamen, prøv at lave den færdig, og så, så tager vi den sgu derfra, du gamle. Ja, så forklar, og så forklarer vi næste episode, hvad den gør. Ja. Fordi så har vi ligesom noget strøm kørende, så hvis der er sådan, vi får noget... et eller andet junk, vi kan brænde, så kan vi lave det om til energi, og så har vi det at trække på. Ja. Til at starte med. Kan vi udvide mere end det, eller hvad? Ja, vi skal sådan forholdsvis langt derude, jeg tænker. Okay, cool. Der er bare luft nu her. Det får vi problemet. Vi skal nok længere ned. Brian, vi kunne faktisk godt lave det her rum til sådan et starterrum, ikke? Og så man laver sådan en lille sådan et trappe ned, du ved. Et par lag. Kunne man ikke gøre det? Jo, det kunne godt fungere. Okay, jeg har en idé så. Okay, cool. Du tonser mig. Har du lavet generatoren, Molle? Nej. Okay. Jeg skal lige op igen, men det kan jeg da ikke komme. Det er Brian, der har... så der, goddammit. Det var der. Tak. Anytime, baby. Anytime. Sådan. Jeg lige skulle rette igen her. Okay, så vi bruger det her rum som sådan en slags... Hej, her er vores skisterum. Nu kigger vi ud over det, agtigt. Kan vi godt gøre det, eller hvad? Vi kunne også altså have maskiner hernede. Jamen, det er det, jeg tænkte nemlig. Måske man skulle gøre det. Fordi måske sådan, er det lidt svært, hvis det er sådan, vi skal have solenergi, fordi... Nej, det... Kan man ikke trække det med ledninger? Jo, det bliver bare meget at skjule. Og så ligger vi... Nej, men det... Altså, okay, kan alle strømmen ikke gå igennem én ledning? Jo. Altså, det man kunne gøre, ikke? Det er bare i princippet at prøve at komme ud bag ved huset. Jamen, er det ikke også noget med, at man kan lave de der, altså, de der tynde plader, hvor man ville kunne ligge det inde bagved? Jo, det kan man godt med nogle pipes. Det er ikke alle pipes, du kan gøre det med. For eksempel, vi kunne gøre sådan strøm. Jamen, det kommer an på, hvilken strøm det er. Okay. Så lad os sige, at den her koblestol, ikke? At det er solarpanelen, ikke? Men så vil vi lægge den sådan der, og så lægge glas indover. Mhm. Så er det relativt skjult. Men, og solen kan godt komme igennem. Ja, solen kan godt gå igennem glas, ja. Om, så skulle det, vi gør. Vi gør det. Det ser nice. Jamen, jeg tænkte på bare at smide solarpanels på hele taget. Det kunne man også godt gøre, men det kunne de man er også. Meget firkantede til gengæld. Men det gør ikke noget, fordi så jeg kan bare bygge en kant rundt. Så ser man det ikke nedefra. Vi kan ikke flyve alligevel. Det er rigtigt. Ikke nu. Ikke nu. Nå ja, det kan man jo gerne. Wow. Jetpacks. Report. Man kunne også lave jeg går ned i min hule. Kun. Eller er du stadig i gang med jeg det? Jeg mangler lige at sætte dem her på, så. Nu har vi en generator. Hvor skal jeg sætte den anden, gutter? Bare hernede, ja, eller hvad? Ja, skal vi ikke lave maskinerne hernede? Vi har en væg til Industrial Craft og en væg til Buildcraft Energi. Ja, jeg aner ikke, hvad det vil sige. Okay, der er to forskellige... I ser to væggen, den laver vi her. Okay. Okay. Ja. Skal jeg sætte den herhen? Sæt den i et eller andet hjørne. I venstre side, ja. Nå, hvad skal det... Okay, vi skal... Vel. Nej, der skal bare være mur på her. Det her bliver bare mur. Okay. Altså, trævæg. Okay. Så skal du sætte den på den her blok. Jamen, det gør den der, ja. Værsgo. Den der. Har jeg noget, vi lige kan starte med? Jeg har noget rubber wood, fuck det. Boom. Det vil sige, okay... For lige at forklare Brians viewers og Brian også. Der er to forskellige slags strøm i Feed the Beast. Muligvis flere, men der er i hvert fald to, hvor du sådan ved, at de bruges. Så den står og lader op, den der, eller hvad? Ja, den kul. Ja. Og den laver så EU, den her. De er alle sammen sådan repræsenteret af de hvide maskinerne. Alle er mesten hvide. Ret industrial look. Og så er der MJ, som er Minecraft Jules. Og det er det der quarry, det kører på, og det er det, vores alle de der maskiner, vi kommer til at have, de kommer til at have nogen, der kører på. Okay. Så det er de to ting. Det er MJ, og det er EU. Åh. Oh. Oh, sorry. Så har vi fyldt mig. Nej, det er mig, der har sat den forkert. Jeg har ikke nogen. Nej, det er nyks. Jeg har nyks. Er det bare normale træ, eller? Det der, det er jo sakura. Men ja, det her er bare almindeligt ugud hernede. Alt det her jord også væk herovre. Ja. Det er derfor. Selvfølgelig. Ellers så får jeg sådan et OCD-flip. Hvor jeg bliver nødt til at slå en eller anden og sådan noget. Men vi er faktisk færdige nu. Ja, vi skal stoppe nu. Så tusind tak, fordi I så med, folkens. Og indtil næste gang. Du er lækker.